Hej og velkommen tilbage igen. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver snoede makramé-knudder. Det foregår næsten på samme måde som at lave de flade, med kun en lille forskel. Vi starter igen, har stadigvæk de 3 arbejdstråde, en venstre arbejdstråd, en højre arbejdstråd og en midtertråd, hvor det hele foregår rundt. Vi starter igen i venstre side med at lave et 4-tal. Vi tager den højre arbejdssnor over, under arbejdstråden, eller midtertråden, og op igennem. Vi trækker til, og holder lidt igen på den midtertråden. Igen har vi vores bue, eller vores nakke her, på højre side, så vi tager på den højre, over, under og op igennem. Så tager jeg den lige et hug her og trækker. Og så har vi vores første nakke. Til forskel fra før, hvor vi altid gør det, hvor buen er, så skal vi bestemme os nu for, hvad vej det skal være snor. Vi kan vende det enten altid og bruge den venstre snoren, arbejdssnoren, eller den højre. Så fra nu af, så laver jeg det altid på den samme side. Nu vælger jeg venstre. Altså et 4-tal, den højre arbejdssnor over, under midtertråden og op igennem lykken og træk. Sådan. Nu kan I godt se, at den er på den højre side, men jeg vælger alligevel at fortsætte på den venstre. Så 4-tal, over, under midtertråden og op igennem lykken. Og træk til. En gang til. Lykke. Over. Under. Og op igennem. Og alt larm I hører, det er i baggrunden. Det er min barn og en bedre halvpart og eventuelt dyr. Det er ikke sådan, når man sidder og laver intro i stuen. Vi fortsætter på den venstre side. 4-tal. Over. Under. Og op igennem. Nu begynder det stille og roligt at sno sig. Man kan se, at den her den begynder at vende den her vej. Jeg tvinger den lidt nedover. Igen. Over, under og op igennem. Nu lægger det sig sådan, at det begynder at sno. Fortsætter sådan, og så kommer jeg tilbage, når jeg har lavet nogle rækker. Så er jeg tilbage igen og har lavet nogle ekstra rækker, og her kan I se, hvordan det snor så rundt. Så her har vi så det snoret, og her kan vi se, hvordan det snor sig. Og nu har jeg gjort det på den venstre side. Man kan også hele tiden gøre det på den højre side, og det vil stadigvæk sno sig. Men så snor det den anden vej. Det er forskellen. Nå, men det var det for denne gang. Så vil jeg vende tilbage igen med halve stik.